Eftermiddag med Carsten og Co. Radio 100 FM. Det er jo sådan, at 12-19% af alle kvinder, de får mindre i løn end deres mandlige kollegaer. Men hvorfor? Hvorfor brokser til chefen over det? Hvorfor ikke lade det gå ud over mig? Hvorfor ikke bare komme og slå? Det hjælper jo ikke noget alligevel at brokse til chefen. Det kommer der aldrig noget godt ud af. Ikke andet fyringer, forbigåelser og ydmygelser. Så det, nu tager jeg den på min kappe. Nu kan man, så kan man bare vælge en remedie. Og så ellers bare give den gas og slå. Ah, det er godt. Jeg har lige fået et slag, ja. Jeg tester. Jeg har allerede fået lampen af fire gymnasiepiger. Jeg ved, jeg nåede ikke at spørge, hvad de var utilfredse med, men det var vel noget med, at prisen på Brisers var steget igen. Ja, så kan man godt ind og slå et slag for kvindekampdagen. Hva? Der er kun 12 kvindelige minister i Folketinget, og de klarer det dårligt. Og det er min skyld. Kvinder kan ikke bare let parkere, og I kan ikke få glasset af syltet rødbeder. Jamen det er jo, altså folk slår sgu igennem, jeg tror de er virkelig sure, kvinderne. Jeg har godt, jeg har hjelm på, den er meget sikker, den her hjelm. Jeg tror godt, den kan klare en brosten også, hvis den skulle være. Men det gør da ondt, det er da ikke let at være syndebuk i dag. Det er det da ikke. Men jeg, nu har jeg sagt, at jeg tager skulden for det. Så må jeg ligesom, så må jeg bare gøre det. Det er for dårligt! Mathilde synes, det er for dårligt, at kvinder har 20% mindre i løn end mænd. Ja, og hvis du bare lige, så hvad vil du gøre ved det, Mathilde? Jamen, jeg vil sige, værsgo. Kan du ikke slå hårdt det, at kvinder er også svage? Ja, du er svag jo. Jeg har lige brækket armen, så det må jeg ikke slå. Nej, nu må du slå til. Eftermiddag med Carsten og Co. Radio 100 FM.